Jamen, jeg har lavet et registreringsprojekt sammen med min gode kollega Magnus Vest Hepsgaard. Og det er egentlig kommet mest af vores interesse for insekter og dagsommerfugle. Ja, vi har egentlig været interesseret i også natsommerfugle og også en smule mikros for den sags skyld. Men vi synes, dagsommerfuglene kunne være interessante at kigge på og lave et projekt om det. Og hvorfor skulle det så lige være dagsommerfugle? Jamen, der var den helt åbenlyse årsag, at vi har et rigtig godt datasæt at arbejde med. Der har været indsamlet amatører sådan i ganske pæn grad siden slutningen af 1800-tallet, som giver et operationelt datasæt, som vi kan bruge som reference. Det er også nogle rigtig gode indikatorer, som Morten var inde på. Altså, de kan ligesom sige noget om vores naturtilstand, og vi har også en lang række arter, som siger noget om en bred vifte af naturtyper. Vi har sjældne arter, der er knyttet til tørremoser, til overgangsfattigkær, ekstremfattigkær. Vi har arter, der er knyttet til skovlysningerne, som er på vej ud af landet. Vi har arter, der er knyttet til rigkær, heder. Så med andre ord, vi har sådan set en bred vifte at arbejde over. Hvad har metoderne så været i det her? Der kan man sige, at der har været tre ting i det. Et, registrere alle de bestande, der var i et vist fokusområde. Og der må man indskrænke sig, fordi man kan ikke nå hele landet inden for 5 år. Så der har vi indskrænket os til Sjælland, Lolland, Falster, Møn. Ligesom sagt, det er et område, hvor vi kan sige, der kan vi ligesom gå igennem med nogenlunde grundighed og få et operationelt datasæt. Og der skal vi selvfølgelig registrere de kendte bestande, der er. Dertil skal man også eftersøge gammelkendte bestande, og du skal også eftersøge potentielle nye bestande, hvor arterne sådan set ikke er meldt fra før. Det kræver en del research med at bruge luftfotos fra gamle ortofotos, både gennem 90'erne og 0'erne, men også tilbage til 50'erne, for at kunne se udviklingen i landskaber. Rådgive sig med botanikere, tage på loppemarkedet og finde gamle samlinger, hvor der kan være viden om ting, der er værd at eftersøge. Få adgangstilladelser til fuglereservater og ja, i princippet alt, hvad der er muligt. Men vi snakker ikke om alle dagsommerfugle, så vi har ligesom sagt, okay, vi må sætte nogle kriterier, og vi er nødt til at sige, hvad er det for nogle arter, vi vil kigge på. Og groft sagt, så kan man sige, at der er alt fundet 97 arter dagsommerfugle i Danmark, og 93 af dem er fundet inden for det her fokusområde. Det vil sige, at der er kun 4 arter, som ikke er fundet inden for fokusområdet. Det er det, der keder andet. Så er der 31%, som vi har karakteriseret som almindelige, og vi har karakteriseret 23% som sjældne. Og ja, det er en meget stort hvid overgang. Der er selvfølgelig, så klart er billedet naturligvis ikke, men nu skal jeg også kun snakke i 10 minutter, så lad os holde os til det. Og 26% af dem, de er forsvundne. Så det giver ikke rigtig mening at monitorere dem. Og det er så dem, vi har listet op her, og dem, der er markeret med røde, de er slet ikke i Danmark mere. Så set ud fra det synspunkt, så ser det jo, det er jo ganske trist. Der er nogle få af dem, der kommer på træk, men og det er ikke arter, der kommer igen. Nå, men altså, det er de 23%, som er sjældne, det er dem, der er interessante at kigge på. Og det når vi sgu ikke igennem i dag. Så vi må kigge på nogle eksempler, og det er 6 arter, jeg lige har udvalgt til dagens lejlighed. Hvordan går det med dem? Og vi kan starte med spættet bredband. Og den måde, vi har gjort det på, der har vi kun taget højde for hele populationer, om de er på lokaliteten. Selvfølgelig har vi, når vi har monitoreret, vi lavet optællinger, men det er ikke særlig operationelt at arbejde med, fordi arter lever forskelligt. Der er nogen. Altså, du kan ikke umiddelbart sige, at bare fordi en art er talrig på en lokalitet, så er det ens betydende med, at den har det godt. For eksempel spættet bredband, der finder du ofte meget få individer på lokaliteten, men det er sådan, den art, altså den bygger små populationer, hvor andre arter bygger større populationer op. De svinger også meget i antal over forskellige år. For eksempel i år havde vi en meget varm forsommer, så lavudviklingen i forsommer accelererede voldsomt, så der var ikke været særlig meget prædation, så mange arter var talrige. Så for at eliminere de usikkerheder, så har vi sagt, vi fokuserer på, om arterne er der eller ej. Og det har jo tidligere været en banalitet, som var overalt. Og den måde, det er bygget op på, det er et meget simpelt system. Vi har årene ud af x-aksen, og vi har antal hele populationer oppe i y-aksen. Og med hele populationer, der menes, at det er isolerede populationer, hvor der ikke er interaktion med andre populationer. For eksempel kan du godt have en skovring, hvor at der flyver en eller anden given art 100 meter derfra. Har vi også en skovring, hvor den samme art flyver, og så kan der være en interaktion her imellem. Så har vi ikke, altså så definerer vi det ikke som to populationer. Det er så bare et kriterie, vi har sat. Det er jo et valg, kan man sige. Men altså, der ser vi ude i højre kolonne, så har jeg lagt nogle år ind, hvor man kan sige, at siden 2010, der er der forsvundet 25% af de eksisterende bestande
fra 2010 til i dag. Og hvis man så lægger den længere tilbage, hvis man for eksempel siger sådan, at 2000, så ses næsten en halvering. Mange af de her grafer, skal det så også lige siges, nogle af dem ligner en roteret titreringskurve. Og det er fordi, fra frem til 93, så har der været Atlas-projekt, og så har aktiviteten dalet efterfølgende. Så hældningskoefficienterne på den kan måske godt være lidt mærkelige, men fra start til slut, det er sådan et rimelig sikre tal. Ja. Så det er jo ikke så sjovt. Så er der en udbredelseskort, ja, hvor man kan have lagt den igen nogle år ind, og så kan man så følge udviklingen. De er lavet manuelt i Paint, og det tager rigtig meget tid, skulle jeg helst sige. Det er sådan noget med, at du skal sidde og sætte en prik. Nå, okay, vi skal sætte en prik på en eller anden lokalitet på Vestjylland, og du har ikke rigtig så meget at gå efter, og så er det sådan, om den ligger i lodret, ligger den måske lige op omkring Sjællands Odde, og så vandret, der ja, ligger den måske ude for Køge. Og så man skulle prøve at sætte det her. Det der kort, det tager 4 timer at lave effektiv arbejdstid. Så. Det er godt. Det er flot. Ja, vi går bare videre, for vi har ikke så meget tid. Ja, tendensen er egentlig den samme. Violet Ranilfugl, som... Ej, vent, jeg glemte sgu lige en ting. Det, man også kan se her, det er, at den faktisk har trukket sig tilbage fra mange indlandslokaliteter, hvor den har levet på skovlysninger. Og det siger noget om vores skovlysninger i den grad på vej ud af landet. Simpelthen fordi, at vi river ikke skovene, som vi burde gøre. De burde forvaltes til noget mere fri natur, men det er bare ikke tilfældet. Og det er det her jo et typisk eksempel på. Og mange af de her populationer, de er altså uddøde. Selvfølgelig kan der være en svipser hister her, hvor vi har overset en bestand, men... Det er selvfølgelig ikke nogen videnskabelig undersøgelse, jeg har lavet, men jeg håber, I tager mine ord for gode varer. Nå, ja, violet ranilfugl er også gået meget tilbage. Og et af de store problemer med den, det er, at altså, den har primært været knyttet til lokaliteter i Nordsjælland. Og hvis vi bare går tilbage til 1990, så har der jo, altså, ja, hvis man kender sin geografi i Nordsjælland, så kan man i hvert fald se, at fra Hillerød og ned mod Storkøbenhavn, der har sådan set været... Også hvis man går længere tilbage, så er det virkelig... Altså, det har været en del af en samlet population. Så for eksempel violet ranilfugl, det er en art, der lever i en matrix. Og det vil sige, at det er en ret mobil art. Problemet med den, det er, at inden for de sidste 5 år, der har vi mistet 27% af populationer. Der er for eksempel bygget en golfbane ud ved den bedste bestand, der var omkring Allerød. Der var et høslet, der blev lavet på et forkert tidspunkt for en fejl fra en kommune. Der blev bygget en bro over Roskilde Fjord, som også kostede en bestand. Og alle de ting, det gør, at sammenhængskraften, den er simpelthen ikke til stede. Og når de her populationer bliver fragmenteret, så uddør de med tiden. Og det kræver jo ikke raketviden. Altså man behøver ikke være specielt god til matematik for at ekstrapolere på den graf og se, hvor det ender henne. Ja. Det andet er der sådan set ikke at sige om det. Vi går videre. Ja. Også en banalitet. Altså, når jeg snakker med altså for eksempel Jørgen Bitscher, som måske har været den mest aktive mand på området, indtil han stoppede i 90'erne. Sådan som han beskrev isblåfugl for 30 år siden. Det var ikke noget, man meldte ind. Hvis du kørte en tur i Gribskov, så hver gang der var en lille lysning i skoven, så var den der. Altså, den var overalt. Så de der 100 hele populationer, der cirka er markeret omkring 190, det er virkelig en langt større. De er bare ikke blevet meldt ind, så ja. Vi må ligesom forholde os til meldinger, de meldinger, der er. Så man kan sige, de der 82%, det er det, vores datasæt siger, men i virkeligheden er tallet nok langt højere. Det er en art, der kollapser, og det er kun et spørgsmål tid, før den forsvinder. Ja. Og sådan er det med mange af dem. Der har vi igen udviklingen. Der har været ganske udbredt. Ja, og kollapser er jo tydeligt. Ja, det er en virkelig grim kurve, men det er fordi, jeg har ikke interpoleret på den, så det kunne jeg selvfølgelig godt gøre sådan til pænt ud, men jeg har bare lagt det ind som punkter. Den har jeg så lige taget med, fordi det har ikke været en sådan vild udbredt art, for den har været tilknyttet vores tørremoser, vores højmoser og ekstremfattigkær, og problemet har jo været, at siden sidst i 1800-tallet, moserne, der har vi drænet moserne, der er blevet gravet tørv, og mange af de altså de effekter, vi ser for dengang, det betyder, altså hvis ja, vi tager kortet, inden for de sidste 5 år, der har vi mistet 3 ud af 4 populationer på Sjælland, og det er ikke nødvendigvis noget, altså en ændring på lokaliteten, vi ser nu, det kan sagtens være ændringer, der er sket tidligere, som vi så først ser nu. Ja, rødlig perlemor, sommerfugl, som Morten snakkede om, samme tendens, grumme tal, ja. Vi kommer bare hurtigt igennem. Altså, tendensen er det samme. Få dem alle sammen. Ja, brunlig palmeorsomfugl havde omkring 50
hele populationer. På Sjælland i 1990, det var så til 15 i 2004, og siden 2004, der er 14 af dem forsvundet. Det er jo også trist. Nå, så til allersidst, så vil jeg lige runde af med at sige, okay, nu vi kigger på arterne, så kunne vi også kigge på nogle af de områder, vi har, og sige, jamen, hvor stor en artsrigdom er der i de her sjældne arter? Der snakker vi ikke om kulsommerfugle og almindelige arter, der kan leve i folks have. Der kigger vi på de arter, der lever i den vilde natur, hvad, altså de arter, som, hvor vi kan sige, det er en indikator for god natur. Og så vil jeg først tage et område omkring Allerød, som ikke er topnatur, men altså heller ikke dårlig. Sådan, det er et udmærket område, man kan tage hen i. Og det eneste, der er at finde, det er grøn pussommerfugl. Og hvis vi går 100 år tilbage, så listen sådan her ud. Og det er overalt. Og det er noget, jeg fandt fra en gammel flora- og faunaartikel. Og dem, der er markeret med røde, det er der, der ikke er i Danmark mere, og dem, der er blå, det er dem, der er væk fra fokusområdet. Og så kunne man også kigge på, ja, hvad så med de områder, hvor vi prioriterer naturen? Asserbo for eksempel. Der er stadig en række gode arter. Men igen, hvis vi går tilbage, så ser det sådan der ud. Og det er endda de steder, hvor det går bedst inden for det område. Så. Og det er meget nemt at dokumentere. Altså, der er arterne, der er der, er de der ikke. Og det skyldes to ting. Et, vi har for lidt natur. Altså plads, som vi disponerer til natur. To, vi mangler kvalitet i den natur, vi har.